Ja, og nu vender vi lige tilbage til demonstrationen igen. Til livestreaming. Og det er for at give jer et indtryk af, hvor stor en demonstration det her er. Nu har jeg stået hernede i krydset ved Nørrebros runddel i 45 minutter, og det bliver bare ved. Jeg har lige snakket med nogle af mine kammerater, som stadigvæk står nede på den røde plads, som ikke engang er begyndt at bevæge sig væk fra den røde plads. Så det siger bare noget om, hvor enormt stor den er. Jeg er sgu lidt spændt på at høre, hvad politiet siger om, hvor mange deltagere der egentlig er. Det er 10.000, der er på gaden i dag for at protestere mod massakren mod det palæstinensiske folk og at bakke op. Ja, der var sgu lige en, jeg kendte der skulle hilses på, men, og dem var der faktisk rigtig mange af. Men det er bare for at give jer en fornemmelse af, hvor stor en demonstration det her er, og hvor massiv opbakningen er til palæstinensernes kamp og retfærdig kamp, modstandskamp mod en årtier lang zionistisk besættelse og nedlukning af Palæstina og nedlukning af Gaza. Ja, jeg tror, jeg slutter herfra, for jeg tror bare, med det her klip har I også fået en fornemmelse af, hvor stor den her demonstration er, og hvor massiv opbakningen er. Hvis nu jeg står hernede igen om et kvarter, så laver jeg sgu lige et nyt videoopslag, for det er med til at vise, hvor stor opslutningen faktisk er. Slut herfra, i hvert fald forløbet. Og god kamp derude. Alle de andre steder i Danmark, hvor der har været store og flotte manifestationer til støtte for palæstinenserne i kampen mod det zionistiske Israel.